question. Velkommen til en video fra RNC. Jeg arbejdede, som de fleste af jer sikkert ved, 4 år hos HTC. Så jeg tænkte, jeg ville læse nogle af de meget sjove, meget eventyrlige, meget dystre, meget tankenvækkende, humoristiske og gennembrydende kald, jeg havde. Lad nedtællingen starte. Jeg har brug for ekstra kundeservice, for jeg er politimand. Åh, hvor er det sødt. Jeg er en agent. Hvad vil du gøre? Jeg har brug for at sætte en alarm op 2 dage før min bryllup. Jeg kan jo ikke spørge min brud, fordi så tror hun sikkert, at jeg har glemt datoen. Eller lykke, bro. Jeg har alt for mange applikationer kørende på min telefon, der gør den langsom. Hvad kan jeg gøre? Altså, normalvis må jeg ikke henvise til tredjepartsprogrammer, men der findes en applikation, der hedder Taskkiller på Google Play Store, du kan bruge. Killer? Altså, ligesom morder? Man skal da nærmest bruge en uddannelse for at bruge den her telefon. Ja, det er da godt, man kan ringe ind til sådan en som dig, der ved alt om telefonen. Sådan nogenlunde føler du dig sikker bag din telefon ved dit kontor. Jeg kan godt sige dig, dreng, hvis du er i samme rum som mig lige nu. Vil du egentlig gerne have min hjælp, eller har du bare ringet mig op for at give mig dødstrusler? Jeg tager dig i retten, knægt. Held og lykke med det, detektiv. Jeg er lidt usikker over, hvad farven på min telefon er. Altså, hvis du skulle tage et gæt, hvad vil du så sige? Jeg tror faktisk, den er sort. Altså, hvis du siger, den er sort til mig, så tror jeg da på dig. Jeg ved ikke, hvordan man bruger den her telefon. Der er jo ikke nogen knapper på den. Min gode mand, det er en touch-telefon. Du behøver ikke knapper. Du glider bare fingeren gennem skærmen. Hold da op, det er jo magi. I'm not.